Vi er nået femte dag, eller sådan noget deromkring. Det er i hvert fald noget et par dage. Ja, det er i hvert fald blevet fredag i dag. Pelle har ikke kontaktet os. Og Pelle har ikke kontaktet os, og vi har ikke nogen penge. Ting er så småt ved at gå lidt i opløsning. Jeg er i hvert fald ved at gå lidt i opløsning nu. Og vi har ikke fået synderligt meget jazz på programmet. Der er det problem, at Sunset, de ikke vil lade os høre de koncerter, vi har bedt om. Så er der det andet problem, at masser kommer ud i sådan en tohåndsdruk. Jeg ryster på hænderne, så jeg må holde glasset med 2 hænder her. Så. Og min lighter blev ved med at forsvinde. Men vi har fået et sted at bo hos Anton. Og det er godt. Vi havde det faktisk sjovt i går. Vi havde det sjovt med Anton, eller hos Anton. Hos Anton, ja. Jeg har fået sovet godt i nat, faktisk. Ja. Selvom tingene er ved at gå lidt i opløsning i dag. Jamen, det var meget godt det der med at kunne sove, og vi har også lige ligget i en park og fået lidt mere søvn. Oven på nogle hårde dage. Ja. Jeg ville ikke forvente noget jazz i dag, hvis jeg var jeres seere. Jeg ved ikke, hvad jeg egentlig ville forvente i dag. Men vi er på vej til Sacré Cœur. Der er også lidt musik som regel. Der er meget turistet, og det ser det et sted, de fleste af jer har været, har set med egne ører og øjne og så videre. Så det er mest fordi vi ikke kan finde noget jazz, så gør vi bare det, som ligesom er os foreskrevet. Men jeg synes lige, I skulle tjekke en ting her. Det er Paris Skyline. Alting er gået i opløsning nu. Vi skal op ad alle de her stigninger. Det er næsten ikke til at klare. Før eller siden når man Sacré Cœur. Men i går fik vi jo opført Richard den 3. Ja, inspireret af James Shapiro, ikke? Jo, det må man sige. Ja. Det var det sgu. Jeg ved ikke, hvad det skal ende med i dag. Jeg synes, vi skal blive i det engelske, men i og med, at vi er i Frankrig, så synes jeg, Beckett er nærmest totalt oplagt. Han har skrevet skuespil, han har boet i Frankrig næsten hele sit liv. Og han er død, som Shakespeare også er død. Så vi foreslår, venter på Godot, mens vi venter på Godot. Ja. Det minder også lidt om vores situation med Pelle, kan man sige. Det er i hvert fald ventet. Det er i hvert fald ventet, og han dukker nok aldrig op. Hej Musi. Hej Musi. Mads, det er ikke musik. Er det Godot? Det er Beckett. Er det Beckett? Det var godt, du skrev det stykke der, Beckett. I aften, så opfører vi det. Som du aldrig har hørt det før. Det bliver så godt. Jeg skal spille Richard den 3. Nej. Nå nej, Vladimir skal jeg spille. Det bliver super. Hvad er her? Ikke dem. Sacré Cœur. Når jeg så Sacré Cœur her. Så op. Han er godt nok en franskmand, ham der. Prøv lige at se ham, der serverer.
vafler. Nå, skal vi komme op til Sacre Coeur? Ja, men jeg kan se den nu igen. Does anyone fancy a dance? We've got a little dancing area we've laid aside here. If you fancy a dance, come on, we're in Paris. It's the city of dancing. This is a song. Har du ingen CD? But guess what? Go, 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 go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Yeah. Johnny, okay, let's have a pause. Vi har hørt den gode musik her fra Sacre Coeur med gademusikanterne, med hele Paris skyline i vores baggrund, og Sacre Coeur i forgrunden, og så Sacre Coeur i baggrunden. Vi har nogle aftaler i aften med et af bandsene. Vi skal ned og møde nede i Moulin Rouge kvarteret, så det bliver spændende. Amiens, s'il vous plaît. Alors, on peut acheter un CD pour 5 €. Yeah, just là-bas. Vi skal jo også have nogle kriser på den her tur. Og en af kriserne, det er, at vi skal finde manuskriptet til Venter på Godot inden i aften. Og der er ikke En af kriserne er, at du mister din fucking på. Hold din kæft. Du har fået en hat. Og det er på Gud, grund... jeg har da fået en hat. Ja, det er på grund af mig. Det er faktisk en rigtig flot hat. Den er fra Algier. Vi mødte en utrolig fantastisk herre, som også spillede musik for os. På Sacre Coeur. Og fuck om det ene eller det andet. Vi har spillet musik
direkte fra Sacré-Cœur for jer i aften. Og I kan bare komme hertil, hvis I vil sige, at det har vi hørt. Og sådan noget. Og hvis I har været der, så skal I bare vente på det næste program, som også er godt. Det er sådan noget med en dame, som viser jer forskellige barer rundt omkring. Det har det i hvert fald været tidligere på kanalen. En kvinde, der viser jer, at her kan I gå i byen, eller her kan I undlade at gå i byen. Ja, vi skal videre. Jeg kan muligvis skaffe, mens vi venter på Godot til aften. Men det bliver anstrengende, det bliver en hård chance for mig, fordi jeg skal helt ud i zone fucking 7. Og det er... Jamen, det minder måske lidt om zone 7 i Danmark, så at sige. Altså, hvis du forestiller dig, at du rejser 7 zoner fra Indre By og ud af det, der i sin tid var alle zoner. Så jeg skal alle zoner ud og væk for at skaffe, mens vi venter på Godot. Men så bliver det tilgængeligt på dansk. Og Mads har givet mig carte blanche. Det har jeg knap nok givet mig selv endnu, men Mads håber lidt på, at jeg også gør det. Ja. Det er Moulin Rouge, og vi har ikke råd til det. Det er jo ikke det, vi snakker om. Jeg snakker om, at jeg som elsker er væsentligt bedre. En væsentligt bedre og mere, adræt elsker end du. Det ved du da ikke en skid om. Jeg er så langt bedre en elsker, end du er. Nej. Du har lige nusset mig i nakken, og det er så voldsomt, den måde, du gør det på. Det er fordi, du er så pisse svag i nakken. Du har ikke nogen følsomhed. Jeg har en følsomhed. Se nu der, for eksempel. Ja. Hvad er det for en følsomhed? En bus, der kører forbi dig sådan 3 meter fra dig, og så er du følsom. Det er jo ikke følsomhed, det er paranoia, Mads. Ja, men paranoia er faktisk godt, når det er, man skal være sensitiv. Men ikke... I kan altså overse på det Moulin Rouge. Okay. Mads, det er okay. Så må du lige stå her. Og så forklare... Du laver sådan en rigtig turistskud her. Ja, kan jeg se, jeg er turistskud. Og Mads, nu er der ikke så meget trafik, så kan du forklare, at vi desværre ikke er i stand til at filme inde på Moulin Rouge. Nej, fordi vi har ikke pengene til at filme inde på Moulin Rouge, så der bliver ikke til noget. Der er ikke noget af Moulin Rouge. Det her, det er, hvad I får af Moulin Rouge. Nu får I det hele. Det der er, hvad I får. Toge, du holder ikke. Og Toge, du er en dårlig musiker. Det er fandme ikke. Ved du, hvem der er dårlig? Det er kræftet med dig. Nu skal du tage og slappe lidt af. Ved du hvad? Jeg slapper af og siger sandheden, imens jeg slapper af. Du er så røvsyg. Ja, det er mindst ikke fuldt ligesom dig, vel? Altså, hvad fanden er det for noget med fulde jazzrapporter, altså? Jeg troede, vi skulle lave en gang anstændig gonzo-journalistik. Sandheden skal du høre fra en fuld jazzreporter. Som... Ligesom le jazzreporter. Du gør dig godt på det franske, Toge. Ja. Nej, du er virkelig næsten flydende på fransk. Jeg kører godt på fransk, og du kører af helvede til fransk. Hvordan vil du nogensinde have klaret dig hernede uden mig? Jeg har gjort det før. Hvad er det så sådan noget med at holde? Jeg har da set Eiffeltårnet, og jeg har da set Notre Dame, og jeg har da set Sacré-Cœur, og... Hvordan finder du de ting? Kigger i min turistbog, det vil jeg simpelthen ikke høre om, hvordan du finder de ting. Det vil jeg simpelthen ikke høre om. Det... Okay. Jeg er træt af dig. Du bruger så meget af din ellers elendige mund til at svine mig til. Og hvad er det godt for? Du burde svine dig selv til med den der elendige og røvsyge mund.
Havde du fundet det sted, hvor englænderne spiller? Lige der? Nej. Nej, det havde du ikke fundet. Jeg fandt det på en spids. Du er så meget bedre end mig. Og så siger du alt muligt, men nu kan du bedre lide Anton og sådan noget. Altså, jeg kan på mange måder også bedre lide Anton. End dig i hvert fald. Og alligevel så... Altså, du har mødt ham. Du har lige mødt ham. Du ved ikke engang, hvem han er her, altså. Du har kendt mig i mange år. Fanden er det for noget? Jeg kunne godt tænke mig en form for undskyldning, men det skal ikke være sådan en... Du har undskyldt nok gange med din rødne mund. Du skal undskylde mig i værdigenstanden eller materialer af en eller anden art. Det er sgu rigtigt. Ej, det lyder sjovt, ikke? Men når man har haft med dig at gøre i over 10 års tid, så kan man ikke andet end at undre sig, hvorfor man får så mange undskyldninger. Hvorfor får man så mange undskyldninger? Men for undskyldninger, fordi at du strør om dig med undskyldninger. Og de betyder ikke en skid for dig. Du ved ikke engang, hvad en undskyldning er. Og vi skal lige have Mathilde-terapien. Okay. Hjælp mig med at holde kameraet. Du holder den der. Skal du presse helt til mig også, når det falder af? Det bliver min. Ej, lad os lige prøve igen, hvor du... Nu sætter vi lige ordentligt på. Okay. Hvad siger vi? Så var... Okay. 1, 2, 3. Så var... Ja, det er fordi min den er for stor. Hej Mads. Jamen vi er lige ved at lave sådan et Hvad laver du? Jamen vi prøver på, fordi vi har fundet et glas inde på baren. Og vi hælder lige lidt øl over, fordi vi har ikke særlig mange penge, så vi har ikke råd til at købe øl derinde. Så vi har vores egen øl med. Men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre med den her, når det er, at jeg har hældt det der kan være derovre over. Nej, det forstår jeg godt. Men altså, det, jeg... måske kan du finde et gemmested. Kan du ikke lige holde den her? Okay, men jeg skal ellers ind. Jeg er et gemmested, jeg tror, sådan det. Hvis vi gemmer den her, og så går vi ind og hører de der drenge fra England, som jeg har en aftale med, og de kommer til København, og jeg har lovet dem, at de kan sove hos mig, og hvad ved jeg. Ja. Så jeg filmer lige. Den står der. Vi har resten der. Tager du ikke lige skummet af den, sådan, så det ikke ser for suspekt ud? Mads, det er simpelthen for tydeligt, det der, du har gang i. Du må lave studentertrækket ordentligt. Tag lige skummet af den der. Ja, sådan. Og så går du ind og filmer. Ja, du går ind og filmer. Nej, okay. Jeg er fri nu. Nej, går du ind og filmer? Nej, du... Nej, men jeg er simpelthen for fuld. Nej, det er jeg også. Altså, nu må du filme. Okay. To the eventual voyeur for what is known as apartheid. The morning suit can be avoided by route straight through what is known as apartheid. They say he's got bruised truth. He gets intimidated by the day pigeons. They love a bit of apartheid. Who's that guy?
Lord marching. You should come down and get full life, mate. Yes, so many people. When I get rudely awakened by the dustbin. Alright, put my trousers on, have a cup of tea, and I think about leaving the house. Alright, I think of pigeons, and sometimes think there's parrots too, and gives me an enormous sense of well-being. Alright, and I'm happy, the rest of the day, safe in the knowledge I'm always walking in the way. Vi har lige mødt det her band, og de gider ikke et regulært interview, og det er jeg så pisset glad for. Fordi Mads Hvelsen er mig til at lave interviewsene, og det er jeg bedst til, og jeg ved ikke hvad. Det gider jeg overhovedet ikke. Det vi gør i aften, det er, at vi er på bytur med band. Hvor vi optager dem, fluen på væggen, vi deltager lidt i festen, dit og dat. Vi startede som fluen på væggen. Værsgo. Det er godt, vi fandt hinanden. Ja, det var godt, vi fandt hinanden. Det er jeg faktisk rigtig glad for, fordi jeg kunne heller ikke finde dig. Nej, men jeg blev væk. Og det var ikke sjovt. Blev du ked af det? Jeg blev ked af det faktisk, og det er en lille smule desperat. Måske hvis vi laver terapi. Okay. Ej, du skulle skaffe nogle øl. Nej, lad os lige lave terapien færdig. Det er bedst. Jeg tror, terapien er færdig. Vi skal skaffe nogle øl. Nu er det tid til bacon. Yes, det er tid til bacon. Lad os lige tjekke, hvem der er hvem. Jeg tror, du er Vladimir, nu.
Ja, jeg skal starte med at sige noget. Nej, er du... Ja, fordi jeg er Estragon, og du er regi og alt andet. Læs det der, det er regi. Men det gider jeg ikke læse. Okay, så starter jeg. Du skal da ikke starte. Men jeg er ikke Estragon. Jo, Vladimir starter sgu da. nej, Estragon starter. Nå, okay. Opgiver igen. Ikke noget at gøre. Det er jo en regibemærkning. Nej, det er ikke. Det er den første sætning i det her skuespil. Regibemærkning er det her, den dropper vi bare. Estragon siger jo, opgiver igen. Okay, vi tager den. Klakker. Opgiver igen. Ikke noget at gøre. Det er jeg faktisk også ved at finde ud af. Er jeg? Hele mit liv har jeg prøvet at skyde det fra mig og sagt, Vladimir, vær fornuftig. Du har jo ikke prøvet det hele endnu. Og så tog jeg kampen op igen. Med rynket pande. Nej, det er regibemærkning. Skal du rynke panden? Helt ærligt, Mads. Jamen, det er skide svært, det her. Jamen, det er begge. Det er svært. Prøv her. Så tager du kampen op igen, så rynker du panden. Spekulerer lidt. Ikke? Ej, hvad sker der for det her? Det er skide svært, altså. Og du skal altid være ovenpå. Du skal altid være ovenpå, din skide. Jeg er sgu da ikke en skid ovenpå. Det er mig, der har ønsket det her stykke, og du sidder der og behandler det, som om det var det reneste lort. Nej, det er ikke gjort. Det er bare skide svært at se, hvad der er regibemærkninger, og hvad der er replikker i det her. Det er jo et totalt lortestykke, du har fundet, altså. Er det sgu da ikke, mand? Prøv, okay, nu kan... Jamen, så gør det selv, altså. Jeg gider ikke være med til. Estragon. Ja, så opfør det selv, altså. Så vær fed i dig selv, altså. Hvad er der galt? Jamen, jeg gider ikke. Ja, så tager jeg fandme til den der fest alene. Så kan du være her. Du ved ikke, hvor en skid er herfra, vel? Jeg tager hjem til Anton. Kan du finde det? Det håber jeg. Intimidated by the day pigeon, they love a bit of it. Part night, you take on Lord Marching, you should cut down on your pool life, mate. Yes,